utro mange gange. Hver gang jeg opdagede det, så sagde han, at han aldrig ville gøre det igen, og at han var så ked af det. Og jeg troede på ham. Og i starten, så var han alt for meget. Han sagde, han ville gøre alt for mig. Han sagde, han ville hellere dø, hvis ikke han kunne få mig. Og så skrev han også en sang til mig. Den var i radioen. Ja, det faldt jo totalt for. Har du lyst til at tage med mig hjem? Jeg bor lige rundt om hjørnet. Ja. Skal vi ikke lige have kaffe først? Jeg tror, vi kunne have rigtig god sex sammen. Tror du ikke det? Så er det nok. Så hvis du nu går op og betaler. Hej, det er Anna. Jeg kommer ikke. Hvad? Jeg kommer ikke på arbejde. Hvad for siger du? Robin, prøv at høre. Du skal ikke ringe til mig i min ferie, hører du? Du må ikke ringe til mig i min ferie. Nej, come on. Nej, nej, Robin, nu skal du høre, hvad jeg siger. Du kunne jo bare have sagt til mig, at nej, nej, og ringe, så kunne du jo have frågat nogen anden. Jeg er træt af, at du gør sådan noget her, og jeg gider det ikke mere. Jeg gider ikke at finde mig i det. Hvis du skal have en slave, som gør alt, hvad du beder om, så bliver det i hvert fald ikke mig, for der findes fucking regler for sådan noget her. Og det er sgu da ikke min skyld, at du ikke gider møde på arbejde med tømmermand, vel? Prøv at høre, du kan ringe til mig, når min ferie er slut. Og hvis ikke du gør, så må du have det godt. Okay? Vi snakkes ved. Hej. Nej, vent, du skal ikke lægge på. Jeg siger op. Klamme svin. Fuck dig! Hvad skal vi lave i dag? Jeg har faktisk planer i dag. Hvad spændende. Nej, det ville være synd at sige. Er det hemmeligt? Det er det faktisk. Men vi kan bytte en hemmelighed, hvis du har lyst. Jeg har da ikke nogen hemmeligheder for dig. Selvfølgelig har du hemmeligheder. Det har alle sgu da. Jo, men så bliver jeg nødt til at slå dig ihjel. Nå ja, det er klart. Selvfølgelig. Tak. Jeg vil ikke have noget imod det. Jeg tror faktisk, hvis du ville have lyst til at gøre mig en tjeneste, så skulle det være det. Det er totalt en af mine fantasier, det her. Det er en fantasi? Mm. Du har altid sagt til mig, at sådan din, altså da du var teenager, der var det ligesom en blond pige med flot bryst. Det var ligesom det ville du gerne have, var den første pige sådan. Det blev det så ikke, men du fantaserede bare om, altså, om den der pige, der sad på dig. Og Anders, jeg synes, det lyder som en god idé. Okay. Men det er din idé. Okay. Ej. Vi ses så. Another way, sleeping child, but as I say, another day comes. Oh, with such delight, it's on its way like an ancient whale from a fairy tale. Another stream comes to pick me up. And I'm swimming in your direction.